Den genstand, jeg har taget med, det er faktisk slet ikke en genstand, som skal udstilles i den kommende udstilling. Det er nemlig en lille legetøjskomfur, som er taget med for at repræsentere et rigtigt stort støbejernskomfur fra Langes jernstøberi i Svendborg, som skal ind i udstillingen. Men det er lidt tungt at flytte med, så vi har taget det lille med som eksempel. Der er tre sådan hovedspor, man kan fortælle ud fra støbejernskomfuret. For det første er der en historie om teknologisk udvikling, som går enormt stærkt. Den første industrielle massesucces i Danmark, kan man sige, i anden halvdel af 1800-tallet, der går næsten enhver husstand fra at have et åbent ildsted, hvor man laver mad på, til at have et støbejernskomfur. Den anden historie, det handler om overgangen fra selvforsyningsøkonomien til den mere markedsorienterede økonomi. Hvor man tidligere har haft et selvforsynende landbrug, hvor man næsten kunne lave alting selv, så kan man sige, at støbejernskomfuret, det kunne man ikke lave selv. Det var man nødt til at have nogle rede penge for at kunne betale. Og det kan man kun i det øjeblik, man producerer nok korn eller mælk eller smør, til at man kan sælge det til nogle andre og få nogle penge, som man så igen kan bruge. Den her overgang hænger sammen med en generel modernisering i Europa. Befolkningerne vokser, byernes befolkning vokser, og det kan kun ske, fordi at dem ude på landet de laver mad nok til, at de også kan brødføde dem ind i byerne, som jo ikke selv dyrker deres mad. Støbejernskomfuret kan også fortælle om ændrede madvaner, fordi når man går fra at lave mad på bål inde i ildstederne til at lave mad på et komfur, så får man pludselig mange flere muligheder. Og det medvirker faktisk til, at den gamle madkultur, vi synes, vi har i Danmark, den kommer. Så støbejernskomfuret hænger også sammen med mormors mad, søndagssteg og kartofler og sovs. Fordi man pludselig har et komfur med mange plader, kan man sige, med en lille ovn, hvor man kan have stegen eller bage småkagerne, så er det et helt andet køkkenkultur, man får med det her støbejernskomfur.